Familier med kronisk syge børn handler faktisk mest om, hvordan kronisk sygdom påvirker en hel familie. Man kan næsten sige, at den bliver et nyt familiemedlem, og ofte jo et familiemedlem, som kræver vældig meget opmærksomhed og vældig meget engagement fra alle parter. Her er det et forsøg på at fortælle specielt forældrene, hvad kan man gøre i forhold til et barn med en kronisk sygdom, så ikke hele familien ender med at blive negativt eller destruktivt påvirket af det. Uanset om det handler om barnets selvtillid og selvfølelse og selvbillede, eller det handler om, at de voksne sørger for at tage hånd om deres voksenliv, også selvom det måske koster lidt på omsorgssiden i forhold til barnet. Nogle af de spørgsmål og temaer, som bogen tager op, handler vældig meget om forældres evige dårlige samvittighed, skyldfølelse. Hvad gør vi? Gør vi nok? Hele den sorg, der følger af at stå over for et barn, som lider, og hvor man som forælder ikke kan gøre noget, selvom man forfærdeligt gerne ville. Det kan være vældig vanskeligt at holde balancen imellem at være far, mor, mand og kvinde. Døgnet rundt skulle være omsorgsgiver, sygeplejerske osv. Så der er også konflikter i forhold til søskende, som er vigtige at være opmærksom på. Og det samme gælder selvfølgelig hensynet til de voksnes parforhold og privatliv.